Okay, Alexander Dunk. Alexander. Hey! Ja, det var altså noget. Plus 2 point. De skyder en træer og Drigger. Drigger igen. Endnu et fast break til Alexander, som får dunket Dennis. Hey! Hey! Hvorfor misser jeg det der shit? Ja, og det er simpelthen flot skide for jer. Dunk that shit. Eller, jeg går hele vejen. Hey! Okay, Jonathan han drejer ind. Han kigger den ud til Eller pumpfinger. Eller, han går nej, ja, Morten. Jeg er 34. Okay, Jonathan han driver op. Han allier. Hey!